Velkommen til. I dag skal vi ind og spille noget Fortnite, og i dagens video er der ikke nogen bestemt challenge. Måske finde ud af noget undervejs, men jeg tænker egentlig bare, at vi skal kaste os ud i det. Husk at se med helt til sidst, for I får så mange fede kills, du ikke vil gå glip af. Hvis du er ny på kanalen, håber du har lyst til at abonnere, og det gratis hjælper mig en hel del. Husk at bruge kodegoen J i itemshop, det vil jeg blive mega glad for. Og du kan som altid få dit helt eget goden J merch, t-shirts, shorts og gymnastikpose, find det og meget mere på godenj.dk. Vi lander simpelthen i pladsen, fordi det første drop, og så skal vi flyve så langt. Plus der er en UFO, så bliver suget op, og muligvis for sådan en rimelig godt loot. Og det lyder som om, der er rigtig mange med. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ja, der er så mange, jeg ikke kan tælle det, fordi alle flyver bare rundt. Er det en okay grå SMG? Så der ligger en pistol. Håber lige, det var en shotgun, men nej, den håber vi finder senere. En af jer. Endnu en af jer. Giv mig en shotgun. Minis. Okay, det er meget godt. Medkit. Åh, nej, der kommer en. Jeg skal lige have poppet de her. Han er lige der. Ja, nord. Nej, han flygter. Der er lame, er det derfor? Nej, vi skal ud sammen. Er der en bag mig nu? Nej, det er ikke godt der. Og så, vi har ikke meget liv. Men hende på taget er altså heller ikke så meget liv. Det kunne være meget fedt lige at få hende, inden vi bliver suget op. Oven henne. 30-30. Ej, hende derude, hun har rigtig mange mats. Der er ikke. Jeg skal da ikke dø. Kom op, UFO, red mig. Tag mig med. Nej. Ja. Åh, puha. Nej, hvor var det tæt på, at jeg døde der alligevel. Forhåbentlig får vi en shotgun, efter vi har været det her minigame igennem. Fordi, ja, det mangler vi. Healing og shotgun. Så vi får en, ja, pump eller en tag. Det er lige meget. Bare en shotgun. Nu skal vi lige finde ud af, ja, hvilken rarity vi får. Om det bliver grå, grøn, blå, lilla og guld. Hey, grøn loot. Kom ned. Yep. Blot loot. Åh, vi har 10 sekunder. En lilla loot. Jeg tvivler på, den der når ned. No, men lidt af loot er altså også meget godt. Lidt eller god loot, det tager jeg gerne. Allerede en shotgun. Og der har vi en sniper. Jeg skal lige ned. Nej, jeg fik ikke sniperen. What? Jeg trykkede der. Nej, hvor blev sniperen af? Jeg trykkede på den. Nå. Det kan være, at vi finder en sniper senere. Men vi fik det, vi kom efter. Det var en shotgun. Så hvad vi har af jer, det er lidt lige meget. Så længe har en shotgun. Og nu hvor vi er så tæt på den der, så lander vi dernede lige farmer fuld træ. Og jeg er lige for healet op. Allerede en, der har set mig. Og fuld liv. Så er det bare lige match, vi skal have. Og så skal vi bare rundt på alle vi møder. Og fuld match. Eller ikke fuld match, men fuld træ. En launchpad. Der er ikke lootet herinde. Vi kan lige lynloot. Det er sådan, så vi tager, ja, testen der. Og lige launchpad der. Big shield. Og en chest herinde. Endnu et big. Og så kan der være en chest her omkring, mener jeg. Lige under her. Yep. Og der har vi ikke det helt vildt, men vi tager koen. Det gør vi. Så ind i UFO'en. Og find nogle fight. Måske. Ui, der kommer en. 30. 30 igen. 30 igen. Cracket. Jeg satte den der. Sådan, så da hun hoppede op. Nu gør det lige. Så blev hun ramt af den der. Og så shotgunner hende lige i luften lige her. det er så seriøst for fedt ud. Og jeg er grøn af jer. Nu napper vi. Vi prøver igen. Det ligner jo ret meget spiller det der. Jeg ved ikke, om det er en god idé. Og det virkede sådan fint nok. 30 cracket ved 30 hvid. Meget slidt. Oj, der var du. Jeg kunne slet ikke høre eller se dig. Men var der så nogen herinde? Siden han, jeg skød med hans UFO ind. Det var heller ikke meningen. Og vi kan ikke få den. Jeg skal lige have smadret det her. Hej, så er det sådan en robot-alien. Nej, what? Jeg har ikke nogen skud. Jeg har ikke nogen skud til min A her. Ej, det er virkelig ikke godt. Det skal jeg lige huske på, så den næste fighter. Ja, der kan jeg kun bruge pump. Ej, der tog der hygger derude. Får det rigtig sjovt nu. Okay, skyd den der launchpad. Ja. Yeah. Bum. Og en gang. Bum. Nu fik hun UFO'en. Ej, jeg har ikke nogen af jer. Okay, hens den med over. I kommer trillende. Ej, så flygter hun. Ja, vi tager det her. Skar, ja. Recon scanner. Yep. Skyd recon scanner. Skud det op. Alrighty. Og vi har 17 skud. vi sætter launch, fordi... Ja, zonen den er alligevel sådan pænt lang vest.
Hold da op, der er en, der har bygget en kæmpe tunnel dernede. Jamen, jeg glemmer min AR-skud. Jeg har 8 skud, jeg kan bruge. Og det er bare ikke mange. Men heldigvis har vi shotgun-skud. Det er meget godt. Og mats har vi også, men... Ja, AR-skud, det... Jeg kan bare ikke laser nogen. Jeg kan ikke laser inden der. Nope, jeg kan ikke. Der er en til der. Og jeg tror ikke, hun har nogen mats. Åh, det har hun så. Au. Vi får lige poppet vores minis. Og det er en big. Og medkit. Nope, der er virkelig hverken medkit eller skud til AR. Det var det sidste skud. Jeg tror, jeg fik skuddene. Ja, det gjorde jeg. Men hun fik den der shock cannon. Cracket. Launcher. Ej, hvor du snit. Nej. Yeah. Vi skal ned. Du launcher. Meget snit. Ja. Ej, vi skal nå hen og have hendes shock cannon. Nej, den får du. Nej. What? Så er du bare i boksen lige pludselig. What? Hvordan kom du det? Ej, det er ærgerligt, at hun løber over til lootet, og vi ikke får den der shock cannon med. Men det er ikke noget at gøre ved. Vi hopper ind til game. Let's go, cool loot. Og så skal der bare speed lootes. Jeg var der ikke om noget. 5 sekunder til at finde en bedre shotgun. Cool. Kom, lige der sagde det. Okay, udmærket. Nej, I ser lige derovre en launchpad. Og den der er bygget her. Hvorfor har man så ikke taget launchpaden? Ja, jeg tror, der er to hernede. Den ene løber i hvert fald lige under mig. Eller hvad, er det en NPC? Ja, det er det. Jeg vidste ikke, at du er en NPC. Nej, nu flyver jeg. What? Han flyver ikke. Han hacker. NPC'en hacker. Han flyver ikke. Ram. Vindu? Ej! Vindu er det. Og right peek. Sådan som man peeker fra højre side af. Det er en god combo. Guld sniper. Ja. Ned med dig, UFO. Yep. Fragget. Og død. Big shields. Jo, det gør vi. Sidste game manglede vi godt nok i medkit, men det tror jeg ikke, vi kommer til det her game. Og hvis vi gør, så fortryder jeg virkelig meget. Kende spottet. Lander på zipline. Nej. Vi er begge to meget snit. Jeg er 2 AP. Og du har recon scanner. Yeet. Lige tilbage igen og håber på, at vi kan få vores medkit. Tæt på. Den her zone er sygt mærkeligt. Der er to dernede. Der er en UFO, der prøver at ramme mig, mens jeg flyver rundt der. Jamen altså, hvad sker der? Altså, vi har guld loot, men vi har ikke nogen minis. Vi har kun det ene big shield nu. Nice laser aim lige der. Uden at sække den. Au. Der er stadig 3 andre tilbage. Og der er helt sikkert, der vil fight mig. En recon scanner kunne være meget federe lige her. Er der en oppe, så er der en nede. Oj der. Meget snit. Og der er en, der er recon scanner. Det er jo typisk. Meget snit. Ja. Dem der. Og minis. Og mats. Det går ondt. Nej, der var ikke så mange mats. Ej, hvor ærgerligt. Og vi popper bandage. Og ja, så må vi launch op. Vi fejler i hvert fald. Vi er en til bandage. Yeet. Cracket. Cracket igen. Du skal ud. Eller ned. Jeg sniger mig om bagved. Og får en. Let's go. GG.